Skal vi ikke prøve at sige, det er en fail, for så bliver det en fail. Vær positiv. Verdens bedste julekalender. Ja, det skal nok blive godt. Verdens bedste julekalender. Ja, det skal nok blive godt. Vi skal bruge for. Vi skal bruge for. Fure. Gider det der fucking zombie og skrides? Åh, jeg fandt en gris. Grise. Jeg har ikke brug for grise. Hvorfor får man? Wow. Jeg kan godt slå nogle gris. Gris igen. Sådan, så er det bacon. Dude. Ja? Jeg kan ikke finde for. Fedt alligevel. Men det ender med, at jeg løber så langt, hvis jeg overhovedet ikke kan finde tilbage. TPOP. Ja. Ja. World best. World best. World best julemand. Here we go. Okay, green. Jeg tror bare den der julemand der, ikke? Åh, jeg ved hvordan bygger julemanden. Oh shit. Green, hvad laver du? Hvad jeg laver? Står lige og kloger i luften. Hygge. Du er fandme noget langt. Jeg er noget langt, ikke? Jeg er noget fucking langt. Nå, here we go. Vi skal have nogle materialer. Jamen, prøv at høre, hvis vi får materialer, hvis vi ikke har nogen får. Eller noget! Det er støt! Hvor meget glas mister du der? Oh my god. 64. 6 64 og 32 stykke 3. Ja. Okay, jeg tror bare jeg laver en. Hvor meget har vi ikke mere? Vi har mere træ på her. Verdens bedste julekalender. It's coming on YouTube. Det 1. december. Getting an upgrade. Ja. Åh, okay, fuck! Nej! Nej, du har jo stået noget. Der er nogle ting, du ikke har mistet, men selvfølgelig ikke glas. Fedt! Ja. Fedt, man. Lad for Jesus Christ. Vi kan jo komme ned der. Jo, der kunne vi så godt! Hvad fanden kan vi ikke? Nu er det her til at komme op igen. Ja, har du ressourcer på det? Der er du der også. Nej. Jo, du har. Du har sand og sådan noget. Ja, jeg har sand, men det giver ikke brug. Kan du sgu da godt? Nej. Hej hej. Jeg kan tage det mere op. Kul. For helvede, man kan ikke. Kan du farme noget mere sand? Vi har en strand. Så meget strand eller altså heller ikke tilbage efter det kæmpe mark der. Nu har vi ikke noget lys, nu kan se, han ikke se noget. Fuck det. Fuck det. Så må de sgu lade være med at se noget. Døde kop. Skal du med op? Jeg kan ikke komme op. TPUP. Altid TP. Så er der en der. Ja. Du siger du ikke noget. Nej, ikke noget. Jamen det var vel den 1. december. Eller mange december, jeg ved det ikke. Nå. Vi ses! Vi ses! Folkens. Meget snart. Få kig, Oscar. Ej, jeg fucking war, mand. Hvad fanden? Jeg synes, det er også en fucking episode, mand. Kommer du bare for styr? Det er fucking war med mit sand, altså.
We'll be right back.